Hej og velkommen til Navitas. Jeg hedder Benjamin og læser byggeri på 3. semester hernede. Og jeg hedder Daniel og læser byggeri på 5. semester. Og vi vil gerne give en lille rundvisning her på Navitas. Så vi starter med at komme med herhen. Nu står vi så i et af de forskellige labs, vi har hernede på første etage, Bær Lab. Vil du fortælle lidt om, hvad der sker hernede? Ja, her har vi været en gang imellem for at undersøge nogle forskellige materialer. Så har vi for eksempel haft en bjælke af beton, hvor vi så har påført en last på at se, hvornår den revner, eller hvornår den ligesom ikke kan holde til længere. Her har vi så vores kantine. Herinde kan man så købe, ja lige nu er der nogen, der køber morgenmad og kaffe, og så kan man købe frokost senere. Og så kan man sidde her og nyde sin mad med den gode udsigt ud over vandet. Og har altid godt fyldt, når vi rammer frokosttid. Og nu står vi så i et af de mange fællesområder her nede på Navitas. Som vi kan se lige nu, så er der en masse studerende, der er i gang med at læse op til diverse eksamener. Og det er også hernede, at vi har vores fredagsbar. Så har vi selv et barn hernede, og så kan man sidde her rundt omkring og nyde en øl om fredagen. Vi er blandt andet kendt for, at man kan få en meter øl, som er et langt holder med 11 øl, eller en kvadratmeter, der er 11 gange 11 øl. Og en anden dejlig ting hernede ved Navitas, det er, at vi har vores egen fitness, Navitas Fitness, hvor man kan få 300 kr. Per semester, træne alt det, man vil. Og der er ovenikøbet 2 gange om ugen, mener jeg, det er, der er en personlig træner, hvis man har lyst til det. Og der er også noget yoga. Så det er der rigtig mange studerende, der udnytter. Her er så et område, hvor man kan sidde og lave lidt gruppearbejde rundt. Og det er der fordelt rigtig mange steder rundt på Navitas, hvor man sidder og laver det gode arbejde. Vi laver generelt rigtig meget gruppearbejde hernede på Navitas, når man læser til bygningsingeniør og forskellige projektarbejde. Og især nu her i eksamensperioden, der sidder folk rundt omkring i alle afkroge og får læst op på det, de skal. Herinde har vi så et klasselokale, hvor jeg sidder nogen fra mit hold. Og så kan vi sidde her og lave noget arbejde, og så er vi undervisning her. Og det er meget ligesom, at man har gymnasiet med tavleundervisning og slides. En anden lækker ting her ved Navitas, det er, at vi har en masse små køkkener rundt på hele skolen, hvor der blandt andet er en cooker. Så rundt i alle vores skabe på skolen, der er der en del, der har noget instant kaffe eller nogle nudler her i eksamensperioden, så man kan gøre det lidt SU-venligt. Her har vi et andet område, hvor man kan sidde og lave gruppearbejde, hvor der er forskellige borde rundt. Og så her i siden har vi nogle mindre klasselokaler sammen med nogle projektrum. Det er sådan, at når vi skal til at skrive bachelorprojekt eller specialprojekt, så får vi vores eget grupperum, hvor vi sidder og arbejder i. Og rundt på skolen flere steder, så har vi en gang som her, hvor der sidder en række undervisere. Og man kan altid banke på, hvis man har et spørgsmål til en opgave eller noget undervisning, så de er næsten altid klar til at hjælpe en. En anden lækker ting ved Navitas, det er vores tagterrasse, som vi alle sammen bruger rigtig meget, når man lige har brug for noget frisk luft og et kort break. Og som man kan se her fra tagterrassen, så er Navitas placeret meget centralt i Aarhus. Vi har Domkirken lige herhenne, lige inde i midten af byen, og man kan fornemme Arresund bagved og Dok 1 hernede og Aarhus Ø herude. Så vi er her på Navitas placeret meget centralt og så lige ved vandet. Så det er altid dejligt at komme op og kigge ud over vandet og lige få lidt frisk luft. Ja, så vil vi gerne sige tak, fordi I følger med på vores lille rundtur her rundt på Navitas. Og vi håber at se jer hernede en gang.